mindre han rammer den med et usynligt ben, jeg ikke kan se efterfølgende. Det er ærgerligt. Det er en sjovere historie. Selvmål, det er så kedeligt. Men det når han ikke. Mål! Det er Steffen Rasmussen, der scorer! Steffen Rasmussen udligner for AGF. Det er første gang nogensinde, han går på tavlen. Det gule lyn stryger med frem. Klubmanden, anføreren, udligner. Nej, hvor er det sindssygt! Det er sindssygt! Fuck, hvor er det sindssygt! Men hvorfor er der ikke nogen, der dækker ham op? Han står jo fuldstændig fri ind i det lille målfelt. Det er keeper mod keeper. Hvorfor har han meget plads, Steffen Rasmussen? Det er det mest sindssyge fodboldkamp, jeg har været vidne til. Og du har alligevel spillet en del. Det er vildt. Fuck, hvor er det vildt.